synes jeg nok. Så jeg har altså besluttet, at vi skal til Græsted for at finde den allerbedste historie. Nu har jeg ringet til Danny Hyttel, og Danny, hej. Hej. Du har sendt en besked til mig om et bestemt stykke musik, du gerne vil høre, fordi du har en særlig oplevelse, som knytter sig til det. Prøv lige at fortælle. Det er nemlig rigtigt. Det er David Bowie, Pulling on Fire. Fordi første fartbøde, jeg nogensinde fik, det var til det nummer. Så jeg glemmer aldrig den sang der. Det minder mig om det, hver gang jeg hører den. Så. Prøv lige at forklare. Altså, du kom kørende i sin tid. Du havde lige fået kørekort. Var der noget med det? Ja, det fik jeg i 82. Jeg tror, det var i 84, jeg fik fartbøden her. Okay. Det er sjovt nok, fordi det er den, man husker. Det var oppe ved Helsingør motorvejen, oppe ved Niveau. Og så stod de og målte op på en bro der, og så blev jeg desværre stoppet og fik min fartbøde. Men jeg var i lærer, så jeg fik den til halv pris, så det var dagens tilbud. Ja, det var dejligt. Så altså, ja. Politimanden kommer hen til dig, og du ruller vinduet ned, og så må du lige slukke for båndoptageren, var det dengang, i din bil for David Bowie? Det er nemlig rigtigt. Mm. Så fik jeg en bøde. Jeg tror, det var på 1200 dengang, og så fik jeg den for 600. Ja. Så. Men nu siger du første fartbøde, Danny. Betyder det, at du har fået flere? Ja, jeg har fået mange hen ad siden, men jeg kører så også meget. Og alle de andre, jeg har fået, der kan jeg ikke huske, hvad musik jeg hørte. Ikke trods alt. Men fordi du kører faktisk som buschauffør, ikke? Jo, det er rigtigt. Og jeg kører taxa en gang imellem også, og kører når jeg kører på ferie, så jeg kører meget. Kan dine passagerer føle sig sikre på bagsædet hos dig, Danny? Det kan de i hvert fald. Ikke kun på bagsædet. Over det hele. Nå, det er godt. Jamen altså, jeg ved da snart ikke, om vi skal kalde det gode minder eller dårlige minder at spille David Bowie for dig igen. Ja, jeg vil sige, der var ikke noget med klip dengang, så det må være gode minder. Ja, du bevarede dit kørekort i helt stand. Ja, det gjorde jeg. Jeg har så været op siden til både køreprøve og teoriprøve på grund af det samme. Men dengang var det fint. Der var ikke noget med det jo. Så tror jeg bare, jeg er sådan i takt til de begyndende toner af David Bowie vil sige, kør nu forsigtigt, Danny, ikke? Fremover. Ja, man kan også køre for forsigtigt. Okay, men fortsat god lørdag i hvert fald. Her kommer Putting Out Fire med David Bowie. Tak i lige måde.